Måden, som jeg arbejder med disk på, er først at lave en kort introduktion, og så får jeg alle kursisterne op og gå i modellen, hvor vi først ser lidt på de to akser, tempoaksen og fokusaksen, hvorefter vi går igennem D, I, S og C, hvor det er mig, som introducerer emnet. Når vi har gjort det, så arbejder de selv i de 4 adfærdsdimensioner, hvor der er en masse forskellige udsagn, som de skal prøve at placere i de her udsagn. Nu har jeg fået gjort dem aktive, og de ved, hvad de 4 arketyper indeholder. Derefter så introducerer jeg dem for Sokrativ, og at de skal melde sig ind. Og det igen, her er det dem, der arbejder aktivt med det. Og jeg har fundet ud af, at den bedste måde at gøre det på, det er, at man sidder 1-2-3 stykker og har en dialog om hver enkelt spørgsmål, hvor de så får feedback samtidig med. Når vi så er færdige med selve Sokrativen, så bruger jeg det i undervisningssammenhæng ved på den måde sådan at samle op i plenum. I plenum kan jeg så vise, hvordan at resultatet det er gået for alle. Det vil jeg helst ikke, så jeg plejer altid at have den til at stå oppe i, hvor mange procent de har lavet. Og inden at de bliver færdige, kan jeg også sige til grupper, I skal måske skynde jer lidt, og der er nogen, der måske skal slappe lidt mere af. Her har jeg også en pointe på, at det ikke er vigtigt at blive først færdig. Det er lidt ligesom sex. Det drejer sig ikke om at være først færdig. Når vi samler op, så kigger jeg meget på de procenter, vi har for neden. Her er der en, hvor der kun er svaret 43% rigtigt. Så det er åbenbart et svært spørgsmål. Så det kan vi prøve at klikke på. Hvad er det, I frygter? Og der er så de 4 svarmuligheder. Helt tilfældigt ligger den så nede ved D. Det er ikke derfor, at den gør det. Den kunne lige så godt have lagt et eller andet. Så er der nogen, der siger, det er fordi, de er bange for at blive udnyttet. Og den køber jeg ikke bare. Jeg skal have argumentet for, hvorfor er det, at det lige præcis er det her svar. Går tilbage til resultatet. Og så kan man kigge henad flere. Er der andre, hvor der er en lav svarprocent? Der har vi en på 36, og så fremdeles går jeg alle igennem, der er under 50%. Det man også kan, det er, at man kan lave nogle rapporter, og det kan man så klikke her på rapporter. Og når man klikker her, så kan man få dem sendt som e-mails til sig. Og der skal man så ind og have sendt eller skrevet sin mail på. Det bruger jeg en gang imellem til, at kursisterne så kan få rapporten i hånden. Hvor mange har de lavet rigtigt, og hvad for nogen har de lavet forkert, og hvad vil de svare på. Det er en meget mere omstændelig proces, så det er yderst sjældent, jeg bruger den. Jeg bruger den rigtig meget på den her til at komme videre. Det sidste nye ovenpå, at vi har været på de her 2 dage, er, at jeg har grupperet så svarene fra 1 til 20, det er D'er, fra 21 til 39, det er I'er og således. Fordi nu kan jeg nemt så se til næste opgave, hvor er det så, hvilken gruppe er det, de skal placeres i. Så er der nogen, der måske kan have lidt mere frit valg, og andre, måske en gul eller en rød gruppe, de kan placeres i de grupper, som de har allermest behov for at få arbejdet igennem, sådan at de bliver klogere. Det kan jeg så lave grupper efter. Det billede, som jeg lige har vist, der så vi ikke, at de var røde og grønne. Det vil de være. Det er kun fordi, det var en gammel rapport, jeg trak frem. Når man har den på klassen, inden man trykker finish, altså færdig, så vil det være markeret med rød og grøn, sådan at det er meget nemt at sige, her er det spørgsmål 3, jeg skal have fat i. Tak for det. Jeg håber, det var inspiration. Ring endelig, hvis der er et eller andet, som I gerne vil vide i forhold til at trække de her rapporter. Og det kan noget mere, som jeg ikke engang har fundet ud af endnu. Så god fornøjelse.